Buddhismen er den fjerde største religion i verden, og langt de fleste buddhister bor i Asien. Der er to trosretninger i buddhismen. Den ene hedder Mahayana, som også kaldes det store fartog, fordi alle mennesker kan opnå frelse. Denne form har forskellige guder, ritualer og troen på flere buddhaer. Den anden trosretning hedder Hinayana og betyder det lille fartog og hentyder til, at kun munke kan opnå frelse. Genstanden i billedet er en installation, som hedder Smiling Buddha, som er lavet af en koreansk-amerikansk kunstner, Nam June Paik. På billedet vises Buddha i to former, i en tynd til højre og en kraftig til venstre. Symbolsk er den tynde udgave af Buddha viser ham før sin oplysning. Den kraftige og skaldede Buddha er ofte den måde kinesiske Buddha-statuer ser ud, og her repræsenterer Buddha velstand og velvære. Billedet er ikke totalt oplyst, men foran den kraftige Buddha står et stearinlys, og man ser denne Buddha gennem en skærm. Lyset er tændt som en gestus til Buddha. Figurerne er symbolske, og lyset foran den ene Buddha er et symbol på et religiøst ritual, fordi buddhister tænder lys for Buddha. Hjulet er generelt det vigtigste symbol i buddhismen, og det symboliserer Dharma-hjulet, som også kaldes låst hjul. Hjulet repræsenterer den buddhistiske lære, som også Buddha sætter i bevægelse. Buddhismen tror på genfødsel, og det symboliserer hjulet, også da livet blev ved med at køre rundt. På billedet ses den nuværende Dalai Lama, som er den 14. af sin slags. Dalai Lama står inde i et tempel i den givne situation. På billedet er Dalai Lama i fokus, imens baggrunden er sløret. Der er meget stærke farver på billedet, hvilket giver billedet en positiv og glad stemning. Dalai betyder ocean, og Lama er en religiøs betegnelse i stil med ypperste præst eller guru. Han ses som politisk og religiøs leder af Tibet.